Welcome to the game that's going to go on in about 50 minutes. It's going to be Serbia against Denmark, the home team of Denmark. Så er der juletræ oppe på toppen af Storebælt. Det har jeg aldrig set før, tror jeg. Det er mørke jule. Welcome to the game that's going to go on in about 50 minutes. It's going to be Serbia against Denmark, the home team of Denmark. Kører alt for hurtigt. Nej. Jeg vil ikke blive med. Det er vanvittigt koldt. For lang tid, så er det jo lige om lidt om 20 kvarter. Det er meget mørkt. Det er mørke Jylland. Der er helt mørkt. Der er eddermame håndbold lige om lidt. Verdensmesterskabet. Det er hovedet her, der er helt fedt. Hvem plejer at sidde herovre? Sebastian. That's the reason. That's the reason. Så er det landskampen med håndbold og damer. Første gang. Det er det. Men det tager sådan lidt dårlige billeder. Altså, fordi det er smadret helt. Ja, Helle skylder lidt, hæfter lidt. Ja, hvad skal vi kalde det? Svetter? Misere? Har du set, Helle? De virker, de der. Christian, du skal få dem til at se sådan ud, mine varmeblæser. Vi kan bare gå ind, jo. Nej, så er det galt med hugen. Sådan, drenge. Så er skildpadderne ved at komme igennem. De valgte den kø, hvor der er allerlængst vej. Der var en indgang lige derover, man bare kunne gå ind. Det er jo kæmpe stort, mand. Så kan vi huske, hvor det er. Kæft, og der er juletræer. Vi må håbe, der kommer der julegaver til Danmark. Ja, der er sindssygt. Nej, jo, kom. Hvad fanden? Så er der noget bening med. Det er lidt før stormen. Det skal nok blive larmende og fedt. Nå, vi skal ud på opdagelsen. Hvad er det, vi sidder? Og der. Dårligt, det der. Godt nok fedtet. Hvad fanden? Sindssygt. Den er ude af en klistret. Nå, det er nok sådan, det skal være. Ja, vi skulle lige se, så har vi set stadion, og deroppe, der sidder vi lige deroppe. Helle og mor og de andre. Rumænien har lige vundet 4. Der er så meget lys, at det ikke engang kan fange det. Man kan bare mærke det der varme. Så er vi fandme til håndbold. Prøv at se, der er allerede kommet mange flere mennesker ned med kø og sådan noget. Men vi skal bare huske det der hjørne, så det er den første trap. Danmark! Ja, vi er helt nede ved række 12 nu. Ja, ja. Allerøverst og så mellemlæger, så vi... Vi er på nede. Tæt på banen er vi. Welcome to the game that's going to go on in about 50 minutes. It's going to be Serbia against Denmark. The home team of Denmark. Jeg skal lige høre, er der nogle danskere huset i aften? Ja! Hvor er det for, at de der klammer? Fedt, det er godt at høre noget følelse. Videre, Kalle. Vi scorer det hjørne. Altså, var der bare tæt på, at vi står lige der? Nej, det er helt vildt det her. Det er Danmark. Ja. Det er sgu ikke så dumt at være til Danmark. Jeg kan godt lide det. Kom så, Danmark. Vi har den her. Har du eddermane tæt på spilleren der, der er vist noget godt at kigge på der for drengene? Ja, det er sgu ikke ham, jeg mener. Jeg kan lige stå og kigge op. Kom så, Danmark! I tager den! Man kan stå og snakke direkte med den.
Det er for sindssygt, at man er så tæt på, ikke? Altså, du kan jo også stå og holde den i hånden. Gå hen og sige, Christa Felix. Gå hen og tage ind i håret. Nej, nej. Et bed gør forskel. Det siger Ole Hansen også. Men skulle det ikke, hvis det er fansolen her? Der har vi en med lidt bedre udstyr end MSV Productions. Færke af helvede til. Ja. Og der har vi merchandise. Hold kæft, mand. Det er jo alt det her, vi ikke så før. Det må være den halv der er det der. Og så gar lykkehjul har vi her. Hvad skal der have, Helle? Ja. 500! Nu er jeg nu på live her på YouTube. Oh. Er hun ekviperet? Der er nogle af de gode danske spillere. Jeg ved ikke helt, hvem det er. Men de er nok gode. Nå, ingen klappølser, men flag. Så skal jeg fandme have røv i sædet. Der er ikke kø med bar. Ja, det forstod jeg. Det er ikke så svært, vel? Vi har noget musik til det. Er I klar på det? DJ Kim, har vi noget musik til det? Skal vi køre? Ja, han siger. Ja, hør musikken. Ja, det kan du sagt sige. Ja! Kom nu! Hold det tempo! Kom nu! Du skal ikke ødelægge bladet, Kalle. Ja, ja. Heller og vær i gang. Ja! Det er mål. Det er mål. Santa! Santa! Number 10, Katrine Heidel! Indeed, land, de samme brede bøge, nær Salten Østerstrand, nær Salten Østerstrand. De bugter sig i Bakkedal, de hele gamle Danmark, og det er fra jeres sal, og det er fra jeres sal. Vort gamle Danmark skal bestå, så længe byen spejler sin top i bølgen blå, sin top i bølgen blå. Kom nu, Danmark! Jeg synes, at kan ligge. Oh, no! Den er hunde. Skal vi gå? Nej, den er stor. Med. For helvede! Det gør ikke noget. Kom nu, Danmark, altså. Ja, ja. Ja, ja. Vi har ikke nogen målmand, det er sindssygt, det her spil. Så der er mormor. Ja, mormor. Ja, ja.
jeg. Ja, en skal løbe hurtigt ud, så målmanden må løbe ud. Sådan! Du har også en udskudt. Der var ikke noget. Eller... Ja. Ja, ja, du har også lige kommet ind. Rolig, Toft. Ja, men det er en hård halvleg, vi er bagud med. To! Men vi er overbevist om, vi tager fejl. Og så har vi 3 minutter til kampen. Skal man ikke sidde med en fadøl? Vi prøver igen. Danmark i handgave. Støt dem! Danmark i handgave! Er der andre noget der? Straf, ikke? Kom så, Peter Gud. Sådan der! Fremragende! Og de er nede med en mand i næsten 2 minutter. Danmark tager den! Nej! Nummer 92, Johanna Milosevic. Ja, nu skal vi have en kasse. Hey! Der er det 5 minutter eller 2? 2 minutter. Så meget fast. Ja. Ja. Ja, vigtigt, vigtigt. Lad os få moral. Vi skal score nu, Kalle. Nej, man. Sådan fast. Nej, det kommer op over. Skyd! Nej! Skyd! Nej! Skyd! Nej! Den sidder fast. Ja, ja. Den tager vi med. Score nu. Nej. Det er der ikke råd til, det der. 2, 3, nej, nej, nej. Kom nu. Ja, fortsæt det. Fortsæt DJ Kim. Har vi noget musik? Den. Fortsæt larmen her. Giv den gas. Kom så, Danmark. Sådan! Og nu vinder vi! Sådan! Kom nu! Kom nu!
tusind tak for jer selv, mine damer og herrer. Hun spiller med nummer 23 til fornavn hedder hun Christina Jørgensen! Christina Jørgensen! Udvisning! Ud, ud, ud! Så boksen! Så er jeg til! Eller... Kæmpe fejldom! Det er helt sindssygt! Og det skal vi sammen med nummer 25, Trine! Trine! Østergaard! Ja! Nu kan vi komme foran, nu kan vi komme foran. Godtjen! Ja! Jeg sagde det! Jeg sagde det! Så er vi foran! Godt, nu skal vi høre, vi kan være efternavn. Hun spiller nummer 23. Hun er Christina! Ja! Så! Christina! Ja! Så! Nej! Hey! Der er 2 minutter, man skal da Har vi vildt nok, vi vinder med
her med det der spil. By winning this award for Player for Mets in partnership with the international from Denmark with number 33, best player ever! That's it! Award is presented by Donna West, Mayor of the City, Canada. Hjælp fra Herning. Det har fandme været en fed oplevelse. Er det koldt? Ja. Så kunne du bare tage en varm kaffe. Luk dog jakken jo. Jeg stod ude for at være trøje for jer, og så kunne jeg ikke komme ind. Jeg prøvede at gå ind, og siger, du må ikke komme ind. Han tager fat i ham, siger, du må ikke komme ind. Han blev fuldt ud. Christian, se, det er sådan der, det skal virke. Be happy to. Something you do. Det er Herning, det der, mand. What you want. Jeg ved ikke, hvad det er. Altså, det er jo FC Midtjylland. Men respekt for det hele. Så slutter vi af for Herning og Midtjylland og Danmark. Det har været en fed oplevelse. Utrolig koldt nu. Altså, bidende kulde. Men der er varm kaffe. Varmt. Oh, yeah. Hvad siger Markus hoppe op i iglåen? Ja, nej. Jeg kan ikke helt hænge det. Det kommer med i videoen nu. Jeg kommer løbende op, jeg kommer ned. Boom. Så går du hen til Helle bagefter. Så jeg skal ind i bilen nu. Så jeg er snemand, når jeg kommer, så jeg er snemand. Hvordan er det så koldt i det her land? Ja, jeg ved ikke, hvad der sker i øjeblikket. November plejer der ikke at være minus 15, altså. Jamen, hvad fanden er det for noget, altså? Det med kaffe og alt muligt, det var åndssvagt, det der. Det er koldt. Ja, det kan godt være, at det tager lidt tid, før vi kommer hjem, Julie. Hov, jeg skal sikre. Vi har også et ret stort hockeyhold herovre. Det er en kage, mand. Er det Michelin? Det er sgu ikke en kage, mand. Hvad fanden? Det er Darth Vader! Det var sgu da lyset, at han står og fægter med det, altså.